For today's video, we are going to Samsø and the ferry is free! Nakukanan yun. Maganda. Hi! Di pa naanda, pero nakakahilo. Nung nagpunta kami ng Alps last night, nahilo ako. Sige, bibigyan kita. Sorry, guys. Solo natin. Lidl din kaya dito, neto. Kasi 4,000. Ibabarko mo lahat, ano? Hindi mo yung siguro ng cost of living dyan sa Samsø. Hindi nyo mas mura. Baka na video na kita. Ayan na po. We just arrived. Not yet. So, pero malapit na. So, ang nakatira dito sa islang ito ay 4,000 people. Yan na, hinana ang makina. Dadaong na kami sa pantalan. Di ba pantalan ng ano, harbor? Ay, ang ganda ng buhok. May paghangin. Di paghangin. It's so sad because walang... Kahapon merong sun. Tapos kaya tomorrow na. Again, only today. Hello, Papa! Hello, Inay! Pangalan ng Papa at Mama. Si Redentor of Renica at saka si Biata of Renica. Nandito na ang inyong anak sa isang isla. Nasa isla na. Mag-iliwaliw ka. Ay, pupunta kami sa ano? Bird! Doon sa Eagle. Nandito kami sa anong pangalan? Ano? Falkecenter. At panonood kami ng show ng Falk. Well. Ganda-ganda ng pananim. Ayun na. Yung parang nagko-color ka. Parang nag-drawing ka. Pinukulayan. Ito na yata yung fault. Maybe you can sit down in your stand up. I don't like to sit down. There's another show here. Yeah. Yeah. Oh,
Det er sådan, hver gang vi flyver med rovfugle ude, så kan det gå på to måder. Den ene dag er man ved at blive møget ned af en fugl, og den anden dag, der stikker de af, og den tredje dag, så flyver de fantastisk. Så lad os satse på, at den sidste, det er i dag, at de flyver rigtig godt. Vi har super fedt fuglevejr. Nyd det på fuglespejle. Vi har frisk brise. Det er ikke høj sol, og der er masser af aktivitet i fugle. Det burde der i hvert fald være. Så endnu en gang velkommen til. Jeg hedder Louise. Jeg er i gang med vores 11. sæson. Jeg startede herovre i 2009. Vores yngste medlem vi har, det er Erika herovre. Hende har I allerede hilst på. Det er, hun er min yngste medarbejder. Hun er 18 år og har så fløjet med fugle her de sidste 3 år. Så er der vores unge praktikant Emil. I også allerede. De fleste af jer har hilst på. Og han er i gang med sin anden sidste dag. Og så har han altså været her på Falkecenter i 3 uger og fløjet sammen med os. Så velkommen til. Vi starter med at tage et smut til Sydamerika, og her skal vi altså flyve 3 høje. Vi er, I kan godt mærke, det er 40 grader og vindstille, ikke også? Jo, det er perfekt dansk sommer nemlig. Vi er i Sydamerika. Vi er i Mexico. Det er der, hvor der er masser af kaninhuller, og højene er taget på jagt. Så vi har 3 høje. Den her type fugl flyver i flok. Nogle gange ser man helt op til 20 individer. Ikke på Falkecenteret. Vi flyver altså max. 3 individer sammen. Den første, jeg vil introducere til jer, det er dronning over dem alle sammen. Det er Pocahontas. Det er hende, der sidder her på min handske. Hun vejer lidt over 1 kilo. Hun der vejer næsten 1100 gram. Den næste lille frækker, vi vil introducere, det er ham, der flyver over til lige der. Wow, på rækken. Han er vores lille else, den olding, kan vi kalde ham. Han er 11 år og en lille han. Og den sidste, det er min egen darling. Det er Linse, det er hende, der sidder her. Med det kraftige brystparti. Jeg synes da godt nok, der bliver lavet nogle mavebøjninger hernede i dag. Ja. Det er rent gymnastik-team. Nu kommer næste. På dansk kalder man altså dem her for brunskulderet våge. Og det her med, man kalder dem våge, det er simpelthen fordi, de har korte, brede vinger. Prøv at kigge på vingerne. De har smukke, lyse farver op på skulderpartiet. Og det er altså dem, og så inklusive den her korte, brede vinger. Prøv at kigge på vingerne. Nu her, når de flyver fra side til side, nu skal vi få dem i luften. Sådan der, en over her. Bløde håndsvingsfjer. De kan da også være med. Sådan der. Og bløde håndsvingsfjer. Håndsvingsfjerne, det er altså de der fjer, der sidder allerlængst ude på vingerne. Ligesom vores hand også sidder herude, så sidder hundene så også der. Og de har altså de her korte, brede vinger, som vi blandt andet kender ikke musvågerne. Der sidder ret på hegnspælen og venter på, at byttedyr kommer forbi, når vi kommer kørende. Så er det de danske musvåger. De har præcis samme vingeform som dem her, vi har på banen her. Men de er lidt spøjse, fordi på engelsk kalder man dem en havs kø eller en så den er der en havs hår. Så hår, det er jo bare kø på engelsk. Havs, det er opkaldt efter havs. Herre, nu skal jeg sætte engelsk. Også lige en oplevelse i år. I don't know. Kommer du på det? Ej, ikke dig, du må blive siddende. Okay, så kom den. Ej, kom herover. Sådan der, sådan der. Hvad hedder det? Så nu prøver at kigge på deres haler og deres lange ben. En hø, kender I spydehø? Den har vi her i Danmark. Nogle gange så ser vi den tæt ind over villakvarteret. Ind igennem, hvad hedder det? Skal vi lige have en kapser? Sådan der. Så ser vi høen, en lille spydehø, flyve ind over hækken forbi træerne. Og der bruger de her lange, flotte haler til hurtigt at dreje med. Så høerne er fantastiske til at flyve ind i tætbevokset skov, hvor man modsat ser musvåger, våger, arterne, jage ud i det her åbne område. For der har de bare en kort hale til at dreje og til at manøvrere med. Er I klar herovre? Så ser vi, om vi kan få endnu en herovre. Så den der svævende en brugerhale, nu kommer de alle tre. Wow! Den er først pukke, og til sidst linse herovre. Kan I se forskel på dem? Kan I se? Ja, hun er lige sin brømme på bagklon. Og det er sådan, når den kommer ind igennem kranen, det er sådan nede fra op. Det er sådan stop point. Det knaser, og der kommer lidt hjernemasse. Og jeg kan lide, at hjernen bliver det herovre. Okay, for du går ind sådan lige at tage fat. Det, der så sker for jer herovre, det er, at hun får fat ind i mavesækken. Og de her sorte fanger, de er selvfølgelig sindssygt skarpe, så de retter maveskin op. Tarmene vælter ud. De er friske, ikke? Så skynd mig dig. Nej, de kan godt se. Det er en god idé at blive siddende ned. Kom her! Kom her, flot der! Og jer, der sidder heroppe, I får tårn, der skrøn i øjet og siger,
splatter lidt. Så I er med på? Super! Og nu går jeg ned og slukker kanin ud. I er med på det, alle børn. I kan bare få børn ned i tasker nu. Og jer, der har bedste forældre, I har fat til at børn. Men I synes, I skal se det her. De her blære. Hold nu op. Det er da selvfølgelig løgn og latin. Så er jeg bærer kanin, ja. Dyre blære, det er jo dyre kraft. Jeg tror, at næste tur, det går til dyre kødvarme. Jeg ved, at der er grænser, der åbnes igen. Når de begynder at sidde og krampe. Så jeg kan røre ved hendes næb. Pocahontas. Pocahontas. Vandrefalken, når den jager sit byttedyr. Så den sætter med, den sidder på hegnspælen og så ud i en kort flugt. Som gøde og bogerne gør. Nej, den flyver højt på højt op på hylden. Så pakker den vingerne, og så går det nedad. Og hvor hurtigt kan sådan en blad salg sige dykke? Hvad siger? 100 kilometer i timen. 200. 300, 400, nu griner jeg, men det er rigtigt. 400 kilometer i timen, det er helt sindssygt. Man kan næsten ikke se det med vores dag, med vores mennesker. Ej, den går ikke. Nej, jeg har snakket om det, du er ikke en vandrefolk. Du kan ikke være en vandrefolk, du kan ikke være en vandrefolk. Jeg vil gerne lige fortælle, at vi er sammen med ham for øje. Der er mange, der siger, at jeg er rødhjulet. Men det er hun faktisk. Jeg kunne godt gå rundt og sige byttedyr. Det er meget hjulet. Så kom til at med. Ja. Er det ikke dygtigt? Dygtigt! Når jeg har trænet til det, når hun selv har fået på. Jeg tager lige en tur mere. Okay. Og en lille rapsa. Værsgo. Nå. Jeg har selv været vand på faldet. Gør. Nej. Men det går ikke. Jeg tager en tur mere. Altså, du skal ud og flyve. Nu skal du... Ja, ja. Okay. Ja. Så, nu kommer jeg herover til jer. Nu skal vi altså lave en aktiv forfølgelsesjagt. Jeg er nu udtaget. Ja, velkommen til. Bare find jer en god plads at sidde på. Der er masser af plads også over på gangen herover. Der er velkommen til at gå, og så bare pas på, at I ikke får en fugl i hovedet, jo vel? I gør voldsomt ondt, I vil sige. At min ene medarbejder, hun ligger med en hjern, med en, ikke en hjerneskade, det skal man kunne få med at sige, med en hjernerystelse, fordi hun kom til at løbe ind i sin falk. Den kom med 150 km i timen, fløj lige ind i hovedet på hende. Hun har rigtig ondt i hovedet nu, og hun ligger op og må ikke gøre noget andet end at sidde og høre lydbøger. Så det kan godt gå galt. Du var altså undbyder det, men han kunne falde ned af et hul, og så svippede, og så kom falk, mens hun svang med den her. Nå, nu skal vi! Vi skal lave en aktiv forfølgelsesjagt.
Det var godt. Nej, du skal ikke spise dem derovre. Ah. Du skal lige gå først. I mærke vind, der kommer ind derovre fra. Så kriber jeg dig til over på den anden. Så bare vent, det bliver også jeres tur. Nå. Hvad er det? Det her, jeg laver her, det er en tradition, som er forfører for 3.000 år. De gik også rundt med et stykke kød i en stor lignende idiot. Og fri! Og Lotte på en styr, der sidder højt oppe i en pind. Hvor det gør sådan en ulud af isang et. Nu kommer der en møde. Hun er også lige glad med ham. Fordi man kunne bare tænke, hvorfor hun sidder med hovedet. I ser det? Det er, når øjet stiller skarp. Hendes øje, de sidder fast inde i hovedet. Så hvis nu, at jeg var sabbat, og jeg skulle kigge på jer, og så kigge på jer herovre, så skal hun bevæge hele hovedet. Hun kan ikke bevæge sin øjne. Så når hun bobber med hovedet der, så stiller hun skarp. Så er vi i gang! Ja! Yeah. Så kommer hun! Hej! Ej! Hallo! Omoine! Omoine! En af de gange! Nå, jeg er ikke lige det bedre forevisning i dag! Vi går home! Hey, come on! Vi er i gang hernede! Og skrider de! Det kan jeg bande på, de gør! Som falkoner skal man altså lade voldsomt forlod! Ja, bare lig! Den længste borgerflyvning, jeg selv har haft, det var med hende der! Vi fløj i Horsens en formiddag! I Kristi Himmelfart for et par år siden! Hey, kommer du! kommer der til indover. Øj, nu kommer hun. Nu kommer den store hornugle. Er I klar? Se, nu kommer hun flyvende. Wow. Fuldstændig. Lydløst. Nu skal hun flyve over til Emil her lige om lidt. Og nu skal hun ud og arbejde i vinden. Så Emil stiller sig herover. Og Bertha, hun vejer 3 kilo. 3 kilo. På 1,80 meter. Det er lige så langt som jeg er. Og hun kigger. Det kan sikkert ikke komme noget. Ja, så det gjorde der ikke. Det var heldigt. Wow, sagde han over. Gud, er det en rødfugl? Den spiser mus og svarte klør og krumme af. Og mus? Nej. Mars? Ej, det er mærkeligt, siger man så. Jamen, det har antologerne altså valgt. Den jager om natten. Når solen er gået ned, så er det Berthas tur til at gå ud og jage. Så gør det jo. Bertha, kom her! Yes, it's out. Hvad kan du vise dig? Ante, det kan sådan gode ud, der må have lagt. Lyden er indover. Hvad er det, der kan være en ulovlig? Så har hun og elegant en firepak. Rødfuglens knogler er hule. Så sammenligner I med en hønsefugl. Så skelettet, altså det er stedet på en hønsefugl. Den er der, hvor kære over. Så væksten flyder egentlig. De syner sig ære og tømmer i hjert.
men det er bare sisiv om pagaien. Det er helt papirslykke og meget elegant, hvis man skærer mig og så er det tyndt. Det er sådan fint, fint. Hvad er det, Tykke? Det er sådan en chef, Emil. Vi lyder lige om lidt. Vi er sidste dag i morgen. Og tager vi praktikanter her på Falkecenter. Nej, det gør vi aldrig. Udover dem, der er super stadig, jeg bliver nødt med at sige, at jeg godt kan. Så det gjorde Emil. Og Emil, han går her på Sjælland. Skal vi ikke lige give hende en chat? Tak skal I have. Anna, hej! Vi sidder fast sammen herinde. I kan se, at han er med. Så det vil jeg så have en afskille, hvis det havde været på en bar arm. Nå, kigger I her, så har vi vores russiske stabørn. Siri, kan du flyve med en her? En vingefang, smuk, elegant vingefang. Åh, elegant, very elegant. En let og lang slang krop på 3 kilo. Hun er altså en af de mindre tyngere ørne. Ørne kan gå helt op til 12-13 kilo. Så hende her ligger altså kun på de 3. En sød lille ørn, vi har haft Siri i 2 år. Du er 8 år gammel. Kommer du, skat? Kom så. Prøv at kigge på vingerne, inden du lander. Lange, firkantede vinger. Og det kendetegner jo ørnen. Og ørnen. Så. Nu skal vi prøve at arbejde lidt ud af din ven, så I virkelig kan se det her smukke, firkantede vingefang. Vi har jo det, der hedder, man kalder dem også den flyvende dør. Nu skal jeg se. Yeah. Og der. Skal du ind her, skidt? Sådan der. Ja, hvad? Så ørnene kalder man den flyvende dør, eller flyvende port. Så et af kendetegnene ved ørnene, det er, at de har en kilometer. Siri, den russiske skabe, har lige så slank krop, som Siri har. Vi prøver en tur mere herover, Erika. Så ser vi, hvad der sker. Få hende op i vinden igen. Så målet er simpelthen at presse hende ud. Nej, okay, hun så den der bil. Den vil hun ikke få hende bag. Så målet er her, at vi arbejder op i vinden. Nu kommer fuglene, vi kan fandme. Fordi så får vi noget ud af fuglene. Jeg skal se, om jeg kan få Siri en tur mere over. Kommer du, skat? Ja, hvem er det, der sidder? Hold, der sidder mennesker. Det er rigtigt. Ja, og vi kan ikke begynde at tale endnu. Sådan der. Så nu kommer hun. Nu kan I se, at når vi flyver fuglene heroppe i maden, det gør ikke noget, fordi når hun ligger på maden, så selvom hun har det her meget perfekte visur, hun har meget små farer. Og det er små farer. Hej, små. At hun skal have noget mere attitude, ligesom os andre. Det er ligesom, jo mindre man er, jo mere gisse kan man blive. Og sådan har Bert, eller hvad hedder det, Siri det altså også. Sådan deroppe i hende her. Wow! Vi tager lige et stykke kød, du får lidt gas med. Så samler jeg lige op her, når hun er ude. Jeg skal have et stort her. Så give it to me, give it to me. Jo. Og så er det altså sommerferie for den russiske stabørn. Og der er det lidt specielt. De spiser nemlig tager der. Til jer, der går rundt, vil jeg gerne bede om at sætte jer ned til jer, der har smørt børn. Men kom gerne ind, fordi nu skal vi videre. Og nu skal Erika lige have den russiske stab af mig på hånd. Det er bare altså til vi. Skal vi ikke have en stor hånd. Hej, hej. I er helt med. Nu kan I se, hun sidder altså godt fast på Erikas handske. Kom on, baby. Ja, der arbejdes. Kom så. Ja. Så når vi arbejder i de her vinde, Kinapos! Kinapos lang kanyang lipad. Så er det nærmest, at jeg ender på de her små syge. Du må godt gå ned mod ring 4. Nu vil vi tage hende på hånden sidste gang, og så står hun altså selv og en napper her. Og holder du fast i hende? Okay. Hvad er det?
Säger ni det?